Ja, der er han ligeglad med. Ja, fuldstændig. Der står også lige i skyggen, der er sådan. Ja, det kan godt være, at den bliver lidt væk, ja. Og så er det lige tænder op ad bakken. Godt, Josef. Hun kæft en bagben, han har, Anders. Hun skal bare igennem her. Sådan. Jamen, han er så... Han er så genial. Hun skal bare igennem. Ja. Fordi der er ingen, der kommer... Der er ikke nogen, der er fejlfri nu. Nej, der er ingen, der kommer endnu. Så, Josef. Rid, kom. Kom. Nej. Åh.